Hej, kæreste fantastiske gudinde. Velkommen til Det er længe siden. Den her video den skal handle i dag om maskuline kvinder. Maskuline kvinder. Kvinder, der er i overbalance, så det bliver for maskuline. Der er også kvinder, der kan gå i underbalance, som betyder, at de bliver for vage og svage og feminine og passive. Jeg er Jolie Johansen fra hjertekriger.dk og den nye side, som også hedder warriorsheart.dk, altså det engelske warriorsheart.dk. Jeg er simpelthen så glad for at være på her igen. Jeg elsker at lave de her videoer til jer. Og hvis du sidder stadigvæk og tænker, hvor bliver alle de der lydhoroskoper eller videoer af for hver måned? Jamen, du skal bare vide, at jeg har den største fest med at sende de her lydhoroskoper ud til min elskede, ærede, modige hjertekrigere i klub VIP for hjertekrigere. Endnu en gang. Velkommen til, og tak fordi du er her i dag. Det vi skal tale om, du og jeg, det er lidt et alvorligt emne til omkring i maskuline kvinder. Og du skal ikke tro, at jeg gør dig forkert, fordi jeg har selv været meget, meget, meget maskulin. Som du måske ved, så har jeg været 10 år i det danske forsvar. Jeg holder lige øje med tiden. Jeg har været i det danske forsvar. Jeg har bokset med landsholdet og dykket taekwondo og karate og har været en masse igennem og har været alternativ behandler og foredragsholder og videoblogger og alt muligt andet i mange, mange, mange år. I så mange år, at jeg nu er blevet 43. Og jeg skal vise dig noget. Se, er de ikke fine, dem her fra Julie Bertelsen? Og ja, velkommen til mig, der er blevet 43 år. Nå, tilbage til emnet. Det er nemlig feminin adfærd. Det er, at vi går sådan lidt rundt om det hele, og vi hygger os, og vi har en fest. Og nu kommer det helt konkrete. Det maskuline er lineært. Skal jeg tænke mig om? Ja, det er lineært. Det er fokuseret, det er vedholdende, det er udholdende, det holder sig til målet. Det er monotont i sit stemme, og det holder sig til emnet og bliver inden for rammerne. Mens det feminine i udu fylder over det hele og tager folk, fordi hun fylder for meget og ikke rigtig kan holde den røde tråd. Men der er en grund til, at jeg laver den her video. Og det var, at jeg fik virkelig, virkelig, virkelig ondt i mit feminine hjerte her til morgen. For jeg går ind i en dejlig, dejlig Facebook-gruppe, jeg er med i, propfyldt med de lækreste, smækreste, dejlige kvinder. Jeg elsker at være i den her iværksættergruppe og læse, hvordan alle de her kvinder, de den ene succes efter den anden, og hvad de iværksætter af nye ting, og de stiller fede, lækre spørgsmål til hinanden og engagerer sig hinanden. Men det, der gjorde mig simpelthen så ked af det, og det er meget usædvanligt for mig, fordi jeg ellers godt kan være en hård banan selv. Men jeg er i gang med at virkelig folde de feminine egenskaber og kvaliteter endnu mere ud. Det var, at da jeg går ind og ser, der ligger sådan et opslag derinde her til morgen, hvor der er en skøn, skøn kvinde, der spørger om hjælp til noget. Hun spørger om et råd. Og jeg siger dig, at de her maskuline kvinder, det der hedder feminine i overbalance, eller maskuline i overbalance, de havlede hende ned. Jeg siger dig, de kritiserede hende, så jeg blev, prøv at se mine fingre, jeg blev så utilpas ved tanken om, at kvinder ikke står på mål for hinanden. Der var lige nogle enkelte skønne, feminine, måske spirituelle kvinder, der sagde, ja, yeah, hvor er det godt gået, at du finder for den her idé, og tillykke med det, hvor ser det godt ud, og her har du mit råd, hvis du kan bruge det. Men nogle af dem, de gjorde bare sådan her, dum, dum. Og så kørte de hende ned. Altså det var virkelig, nogen tilkendegav endda deres mening. Deres personlige mening om de her farver, hun havde brugt omkring det, hun stillede spørgsmål omkring. Hvor jeg bare tænkte, hvad laver I? At en fin kvinde deler sit hjertesbarn iblandt andre kvinder. Berettede jeg det også hver især til at have en mening om hende? Til at kritisere hende? Til at nedgøre hende? Til at og sige, sådan her vil andre gøre, og sådan her vil andre tænke. Det feminine i maskulin overbalance, det nedgør, det blander sig, det kommenterer, det har en mening om alting, og føler sig berettiget til at komme her og kræve det hele, og fylde og blive set og hørt. Hvad fanden er det for en tendens, vi alle sammen har gang i? Når jeg går rundt ude i det danske samfund og deler mine personlige længsler omkring mor og forældreskab og min alder og alt sådan noget, så synes folk, at de skal give mig deres mening, uden jeg har bedt om dem. Hvad er det for en tendens, vi har i Danmark, hvor alle føler sig berettiget til at kommentere alt og have en mening om alt?
Sofia Manning, coach, delte på et tidspunkt, hun skulle have taget nogle billeder, og hun nævnte noget med makeup. Jeg har ikke selv makeup på. Jeg har mascara på og lidt læbestift. Og så skrev hun noget med, at hun skulle have noget makeup på. Og ved du hvad? Der var en kvinde, der skrev, om hun gik med makeup, om Sofia Manning gik med makeup. Hvad fanden det var for noget, hvor jeg bare tænker, hvad har du gang i? Hvad jeg gør, er mit valg. Og så selvom jeg er videoblogger og har været på nettet i mange år, og så har gemt mig lidt væk, og hvad du gør, er dit valg. På et tidspunkt, så har Masha Wang på internettet sådan en gul kjole på, i sådan en lidt speciel gul farve. Og der er en kvinde, nej, der er faktisk flere kvinder, der skriver til hende, hvad helvede, nej, ikke hvad helvede, undskyld. Hvor de skrev, ej, hvor den farve, den virkelig bare er dårlig til dig. Hvad bilder vi os ind? Hvad bilder vi os ind? Vi kvinder, at tale til hinanden på den måde, og sige til mig, at jeg skal skynde mig med det eller det, eller når det er nok for sent, var, eller så var det ikke lige meningen, var. Hvad fanden er det for en fucking bitterhed, vi kvinder har med os? Hvad bilder vi os ind, når vi... Jeg siger ikke, at jeg selv har været den bedste, eftersom min hjerne har været i udu i mange, mange år, eftersom jeg har kæmpet med posttraumatisk stress i mere end 10 år. Hvor bliver det feminine af? Det kærlige, det medfølende, det ømfindige, altså ikke det sarte og det nærtagende, men det at stå på skud for hinanden og passe på hinanden og sige, hey, hvor er det modigt, du rækker ud, jeg tager din hånd, og hvor er det et dejligt koncept, du har skabt. Jeg støtter op om det, jeg hæpper på dig. Hvor bliver den form for næste kærlighed af støtte og opbakning, hvis jeg altid, når jeg har kørt i S-tog eller kørt i bus eller hvad fanden det end har været, og jeg har set, der er en kvinde, der måske har siddet og følt sig utilpas, eller nogle unge børn, eller så har jeg sat mig ved siden af dem. På et tidspunkt kommer jeg ind i et S-tog for år tilbage, da jeg bor i København. Og der sidder der en kvinde, helt alene. Jeg sidder et godt stykke langt dernede fra. Jeg kunne se, hun sad sådan et godt stykke nede i toget. Og hun sidder helt alene, og så sidder der sådan en mand et stykke fra hende. Og jeg kan se, at hun begynder at blive mere og mere utilpas, fordi han rykker faktisk tættere på hende. Med store, kæmpe skridt går jeg ned i toget og sætter mig ved siden af hende, for selvfølgelig at passe på hende. Alle danskere blander sig, og især kvinderne, og har en mening om alting, i stedet for at have en mening om dem selv. De mennesker, der blander sig i andres liv, nedgør andre, kritiserer andre, fordømmer andre, og tilkendegiver deres mening, deres personlige mening, hvilket ikke kommer andre ved. De mennesker er så utilfredsstillede i deres eget liv. De mangler noget, de mangler fylde, de mangler indhold, de mangler liv, de mangler letter, de mangler glæde og gode oplevelser. Så internettet bliver det sted, hvor de bare går ud og kører hinanden ned og laver gruppemobning. Det, der er interessant, det er, hvis du mødte nogle af de mennesker, der sidder og kører hest på andre på nettet, hvis du mødte dem i virkelighedens verden, ville du opleve, at det var sådan nogle små mennesker, som gik rundt sådan her. Nogle af dem ville oftest have angst og ikke ture og gå ud i det sociale liv, og de ville undgå øjenkontakt. Men inde på nettet gør de så store og puster sig op. Så måske internetmobning er overskriften på den her video. Hvad er der i vejen med, at en kvinde, eller en pige, eller en dreng, eller en mand er overvægtig? Eller at nogen af os har fået grå hår, 7-9-13, jeg har fået mit grå hår væk. Det gør, at det kommer lidt. Men det var lige en afhopper, typisk kvinde. Men kan du følge mig i, hvad budskabet for den her video er? Hvad fanden bilder vi os an ind at gå og mobbe hinanden, og nedgøre hinanden, og kritisere hinanden, og gøre hinanden forkerte? En kvinde i balance er åben og tillidsfuld, hun er nysgerrig, hun er kærlig, hun er rummelig og respektfuld over for sig selv og for andre. Hun kender sit værd, og hun står ved sig selv. Der var en kvinde, der ringede til mig i går og hævede stemmen. Hun bad mig lige om at få et hurtigt tip. Og hævede stemmen, når jeg forsøgte at sige noget, hvor jeg siger, prøv at høre, du ringer op til mig. Og ikke nok med, at du hæver din stemme, og du afbryder mig, men du vil jo ikke engang have min hjælp. Jeg kan ikke hjælpe dig, når du er i en tilstand af at være offer. Og det er en typisk dansk tendens, vi er enten offer eller martyr. Så prøver vi at være offer, men så lykkes det ikke rigtigt. Så prøver vi at være martyr. Det føles lidt federe, og gør det ikke? Og nedgør og svække andre. Og derved igennem suge energi. Har du nogensinde læst bogen? Nu skal jeg lige finde den til dig.
Nu kan jeg ikke lige. Jo, den står her. Har du nogensinde læst den her bog, Den 9. indsigt? Den fortæller om de... Der er ikke kun fire kontroldramaer, hvor ved vi alle sammen tager energi fra hinanden. Der er en spørgehjørne ifølge bogen, der er den reserverede, der er den aggressive, og der er offeret. Men der findes så mange mere. At nedgøre andre, kritisere andre, have en mening om andre, det er at tage energi fra andre mennesker. At stille spørgsmål, fordi du kan. Bare fordi du kan, det gør mange, mange, mange mennesker. At stille spørgsmål for at kritisere og nedgøre andre, at stille spørgsmål for at forkert gøre andre, og stille spørgsmål for at selv at være bedrevidende, det er energiteori. At du har en mening om mig i mit liv, det er for at se dybt ubevidst for din underbevidsthed, og se, hvad er det for en reaktion, du får i den anden ende, og så skal du nok, og så, jeg, så siger underbevidstheden, jeg skal da lige bryste mine fjer, tror jeg nok den hedder. Jeg skal lige markere mig i det der liv. Så mange danskere, og især kvinder, har gang i en pisse konkurrence. Hvis du ser alle mine videoer igennem årene, der er ingen styling, der er intet lys, der er ændret. Jeg har ikke sat alle mulige reklamer op. Det er det feminine, det er det simple. Men mange, mange kvinder, når de skal gå ind og dele noget på internettet, det skal bare være så lækkert, det skal være top professionelt. Der skal masser af lys på, der skal reklamer ind, og det skal bare være perfekt. Men verden er ikke perfekt. Livet er ikke perfekt. Du er ikke perfekt. Jeg er ikke perfekt. Og ej at tage ansvar og ejerskab for dit shit, dit lort, dit pik og dine patter. Og tage ansvar for alt det, der er dit, i stedet for at sende det over på andre. Hvis Mascha Vang vælger at gå en kjole, der er gul, hvad kommer det også ved? Hvorfor skal vi kritisere og nedgøre de andre mennesker? Man kan sige, at der er nogle mennesker på nettet, der lever igennem internettet, der er afhængige af de likes, de får. Det eneste, de her mennesker lever og ernærer sig af, også energetisk, som de energivampyrer, de er, det er den respons, de får fra de sociale medier. Når jeg kigger på mange, mange af de dejlige spirituelle mennesker på Facebook, eller jeg gælder ret på internettet, så er mange af dem i fuldstændig udu. Det er ikke ondt ment. Det er bare en konstatering. Mange bliver feminine og vage og svage og passive og selvdestruktive og ynkelige, klynkelige og har ondt af dem selv og gør sig til offer og synes, at alting sker imod dem. Andre gør sig til store krigere, der bryster sig på andres fjer, tror jeg nok den hedder. Men i bund og grund er vi altså alle sammen bare mennesker, og vi gør det så godt, vi kan. Og når et fint menneske deler sit hjertesbarn på nettet, hvad end det måtte være, hvad fanden bilder vi os ind og føler os berettiget til at give den ene kritik efter den anden? Her til morgen skrev jeg på internettet i den her kommentartråd, er du vims en omgang kritik, der kan slå selv den stærkeste omkuld? Og så taggede jeg hende og skrev, jeg håber ikke, at du giver op, kære, lad os nu kalde hende Leila. Jeg håber ikke, du giver op, kæreste Leila. Det er det typiske feminine i maskulin overbalance. Jeg skal have en mening om alting. Jeg skal blande mig i alting. Jeg skal kommentere alting. Jeg skal også evaluere. Jeg skal veje det for og imod mine egne principper. Det er totalt i udu. Vi har en fucking fandens tendens til i Danmark at dømme mig for at bande. Men at tolke på hinanden uden at spørge. Vi tolker så mange ting hele tiden. Nå okay, så hende der Jolie, der står og holder videoer, hun er sådan en, der gør sig bedre end andre. Nej, jeg gør sgu, jeg er lige så meget eller så lige så lidt menneske som dig selv. Det kan godt være, at jeg har været spirituel underviser, foredragsholder og ekspert i permanent fjernelse af selvsabotage. Det kan godt være, at jeg er adfærdsforandringsekspert, og jeg er kropsbehandler og kan en masse ting, og klarvoyant og seende og numerologer, jeg skal give dig. Jeg er også shaman. Og jeg er også sensitiv håndteringsekspert. Og klarvoyant medie, jeg skal give dig. Men det er lige meget. For jeg er bare et menneske ligesom dig. Jeg tager ikke kritikken ind, når den kommer ind. Jeg tager den med det samme, og så kylder jeg den tilbage og siger, det der, det er dit shit, det gider jeg ikke høre på. Jeg har sagt til folk, jeg kender, luk røven. Jeg gider ikke høre på det, jeg vil ikke høre din mening. Og jeg er godt klar over, at den kommentar er maskulin. Men det vil være maskulin, hvis jeg gik til angreb. I stedet for siger jeg bare nogle gange,
luk røven, jeg gider ikke høre på det. Det maskuline går til angreb. Det feminine, hun står bare og stater. Så det kan godt være, at hun ikke lige bruger bandeordene. Men hold op med at lade dit ego blande dig i den her video. Gå ud i livet med hjertet åben. Mand som kvinde. Tur vis, hvem du er. Jeg siger dig, der sidder så mange ondskabsfulde mænd derude. Det ved jeg også godt. Jeg er gammel soldat. Jeg har delt artikler på nettet om at være... omkring det, at jeg har haft posttraumatisk stress og været igennem en barsk barndom. Jeg siger dig, at nogle af de mænd, der var verdensmester i at yde kønsdiskrimineringer, og var hammerne sexistiske i det danske forsvar, hvor jeg var ansat i 10 år. Nogle af de værste har efterfølgende gået ud på nettet. Nogle af dem har skrevet lige så fint, dem der har udviklet sig fra hjertet og sagt, jeg tror sgu også, jeg kom til at hoppe med på den vogn dengang. Det er sgu lidt flovt. Mens andre af dem er fortsat i samme spor, og sidder derude i dag og mobber andre mennesker, der har en anden mening om dem selv. Ved du hvad? Vi må gerne være forskellige, du og jeg. Har du set den video, der ligger online med Ellen DeGeneres? Jeg kan ikke sige hendes efternavn, Ellen DeGeneres. Hende med Ellen Talkshow, den homoseksuelle kvindelige vært. Hun har delt en video, hvor hun sidder sammen med George Bush, der er hendes ven. George Bush står ikke lige frem på mål for de homoseksuelle, så hun gik ind i den her video og lavede ligesom sådan en modpost, hvor hun sagde, det kan godt være, at jeg ikke deler samme politik som George Bush, eller jeg heller ikke er omkring våben og alle mulige andre ting, men vi er bare et menneske, og vi kan godt få tingene til at fungere. Det var nogenlunde sådan, hun sagde det. Vi kan alle sammen være venner, når vi kigger på, hvor vi godt kan forbinde os og finde ligheder imellem hinanden. Du og jeg har det til fælles, vi er menneske. Vi er danskere, eller hvis ikke vi er danskere, så lever vi på i Danmark eller på moder jord. Vi har sikkert også været ude for nogle forskellige ting i livet. Det kan også være, at vi deler fødselsdag, eller årstal, eller månedstal. Vi har alle sammen så meget til fælles. Og den her video, den var primært til de maskuline kvinder. Men nu var det en opsang til alle. Stop mobning på nettet, kvinder. Hold op med at kritisere og nedgøre andre. Og fuldstændig... Hakke dem i smadderkål, fordi I selv bilder jer ind, at I skal leve op for hovedet og være så fucking maskuline, mand. Der er ikke noget, der er mindre uattraktivt ved en kvinde, end ved, vi er så maskuline. Det gør os ikke feminine at have armbånd på. Jeg ved ikke, om jeg har lange negle, det ved jeg ikke, om jeg har. Eller vi har læbestift på. Det gør os ikke feminine. Det er vores adfærd, der gør os feminine. Måden, hvorpå at vi omgiver os selv og behandler hinanden og har respekt for hinanden. Og er lyttende og forstående og imødekommende, og vi er nysgerrige. Vi er nysgerrige, vi åbner vores sanser. Men de fleste af alle mennesker lever fra hjernen. Men vi har altså alle sammen udviklet os og flyttet ind i den feminine æra, i det feminine paradigme, hvor vi er inkluderende. Der er plads til alle, der er rummelighed. Det er det maskuline paradigme, der har skabt krig og ødelæggelse og terror i verden. Det maskuline i overbalance, apropos i maskuline kvinder. Hold op med som maskuline kvinde at gå i krig med alt og alle, som jeg selv har gjort, fordi jeg havde posttraumatisk stress. Det var ikke fordi jeg ville, det var fordi jeg ikke kunne styre min hjerne, også fordi jeg havde været igennem en traumatisk og barsk barndom med overgreb og vold og skydevåben og har klaret mig selv alt for tidligt i livet og blevet voksen for hurtigt. Så nu vil jeg løbe min vej, for den siger, så meget tid har jeg ikke tilbage til at optage i. Jeg håber, at du deler den her video og sender den rundt, så vi kan stoppe voksenmobning. Vi skal ikke mindst stoppe børnemobning. Vi skal stoppe internet. Det er ikke sådan, det peger. Jeg gør sådan her. Vi skal stoppe børnemobning og internetmobning, og vi skal holde op med alle sammen at have en mening om alle herude, og vi skal øve os i at gøre os tilfredsstillet og tilfredse i vores eget liv, at vi kan kigge på andre mennesker derudefra og sige, hvor gør du det godt? Hvor er det beundringsværdigt? Og hvor er det fint? Jeg er godt klar over, at mange af de videoblogger, der er på nettet, de er udelukkende på internettet med deres ego-bevidsthed, og derved får en masse tæsk, fordi ego vækker ego. Og jeg ved godt, at mange af de her videoblogger er fuldstændig afhængige af at det, de får, og de er i total udu, men lad dem være. Hold op med at give dem opmærksomhed. Hold op med at bruge tid på dem. Hold op med at have en mening om dem. Pas dig selv på den gode måde. Og det var det sidste budskab, jeg har til dig i dag. Pas på dig selv, ikke mindst.
og passe dig selv på den gode måde. Det var det råd, jeg gav mig selv, dengang jeg havde posttraumatisk stress i fuld flor og var simpelthen så sensitiv i udu. Jeg sagde til mig selv, pas dig selv. Og det siger jeg stadigvæk til mig selv den dag i dag. Og det håber jeg også, du gør. Kys og kram og kærlighed til dig. Og tak fordi du kiggede forbi i dag.